Der er måske nogle ting, vi ikke ved alt om, som jeg synes, det er vigtigt at italesætte. Uden, kan man sige, at være dogmatisk. Det forstår jeg udmærket, og det ville være rart, hvis det kunne gøres, uden at det fører til det resultat, som det forudsigeligt. Og som handler om perception. Som handler om, at som jeg siger, i den her diskussion omkring, hvad der foregik den 11. december, der er der ikke plads til den finere franske madlavning. Det er jo i hvert fald den erfaring, jeg gjorde i den lejlighed. Ja. Og det er bare nødt til at sige, det valg er glasklart, fordi jeg ønsker på ingen måde at blive taget til indsigt for, at jeg betvivler, hvad der foregik som sådan. Jeg kan høre dig nu. Nu går du bedre igennem. Hvad siger du? Okay. Jeg ringer, fordi at, jeg vil meget gerne have en telefonsnak med Poul Nyrup, hvis det kunne lade sig gøre på et tidspunkt. Ja. Men som sagt, der har vi aldrig tidligere udleveret nyhedskalender. Nej, okay. For den periode der. Så den er simpelthen lukket, den der? Ja. Okay. Ja. Og jeg tror simpelthen, det er et spørgsmål om, hvordan det interview det ligesom faldt, og den måde ordene faldt. Jeg er ikke sikker på, at det er helt korrekt, og hvad han siger, ikke? Nå, okay. Altså, det vil sige, det er en talefejl, eller hvad? Det vil jeg næsten tro. Ja. Altså, så det vil han ikke. Han medvirker ikke i noget til at uddybe det. Altså, det må du undskylde, men det gør han. Nå, men det er bare fordi, altså, hvis han vidste, at de ville falde, så er det jo lidt exceptionelt. Det er jo mere det, der var... Jamen, det kan du også godt selv regne ud, ikke? At det vidste han nok ikke, altså. Ja, det ved jeg jo ikke, men det er jo det selvfølgelig klart, det er interessant. Ja. Men nu siger jeg det, som det er til dig, ikke? Okay. På samme tid træder daværende statsminister Poul Nyrup Rasmussen ind i statsministeriet for at holde et sikkerhedsrådsmøde. Nogenlunde i det øjeblik, jeg træder ind i statsministeriet, får jeg at vide, at det første tårn er nu helt kollapset. Jeg får en melding, jeg tror 5-10 minutter før det fysisk sker, at nu er der overhængende risiko for, at tårnene kollapser. Så jeg vidste, at katastrofen var på vej, og får det så endelig bekræftet i det øjeblik, jeg træder ind, tror jeg, i huset. Der ligesom er inde i politik, og har overhovedet været nærheden af den politik, ved godt, hvor følsomt det er. Altså, og det er ikke bare politikere, det er også folk i almindelighed. Altså, der var folk, der simpelthen betvivlede min normative holdning til noget som helst i den her verden. Ja. Men når jeg kunne på overhovedet så meget som antydet, at der kunne stille spørgsmål til noget som helst. Ja. Så, Jamen, og held og lykke med projektet. Jo, tak. Det er godt. Hej.